Jo. Og tillykke til fucking udsalgs. Ja, men det er altså det er fucking godt spillet. Det må man fandme sige det, mand. Rundt. Så giv mig en. Men nu er hun jeg må godt loppe en gang med. Jeg er nødt til at have et nok tilbage. Åh, det er flot. Fik I den på video? Ja. Yes. Den sidder på nethinden i hvert fald. Flot. Lysfølelser. Fuck! Oh,